Hvad er egentlig bedst? Kendt, ukendt eller mellemkendt? Det er i dag. Så vi skal altså se, hvilken naturoplevelse, der er bedst. Du må meget gerne gå ned i kommentarfeltet og skrive, hvad du tænker er bedst, og din generelle holdning til det. Og så når du har set videoen, så kan du selvfølgelig også sige, om du har synet i det her tilfælde. Så lad os komme i gang. Vi starter her i Tejlkås. En meget lille by, men rimelig hyggelig alligevel. Der er meget flot her, og byen har en lille havn, og det er faktisk en gammel færgehavn, hvor man har kunnet tage færgen til Kastelsø. Det er lidt sjovt. Den går jo fra Gudhjem i dag, mener jeg. Så begynder vi at komme ind i en skov. Skoven har vist ikke et officielt navn, så vi vælger bare at kalde den for skoven. Så vi kommer nu til Grines Minde, tror jeg det hedder. Jeg ved ikke helt, hvordan den skal udtales. Jeg skriver det på skærmen her. Og det var altså den første form for havn her i området mellem Hasle og Sandvig. Før den kom, så skulle man altså gå over 3 timer på ujævnt terræn og kæpper helt til Hasle, hvor den nærmeste havn altså lå. Det var meget lokalt, og få kendte til stedet. Og derfor er det også meget roligt, fordi det er så lokalt. Selvom lokalområdet selvfølgelig er stort med hellige pøver og vagtårn næste by høver, så var der næsten aldrig nogen yverfiske, så man kunne næsten være sikker på, at man var alene. Og i dag så ligger der et hyggeligt centrum, så du kan stadig komme ud og fiske, hvis du altså har lyst til det, og hoppe tilbage i de gamle dage. Det var vist også nok for Grines Minde. Nu skal vi videre i skoven. Vi kom til den her ekstremt gode udsigt over havet. Og hvor er det, vi skal hen? Ja, vi skal altså ikke bare ud og gå i en skov. Vi skal nemlig til Jons Kapel. Ja, det er faktisk den mest populære, tror jeg. Men jeg er ikke helt sikker. Det er lidt forvirrende. Fordi jeg lovede den her video, som, ja, den gik ret viralt. Den har 100.000 visninger, faktisk. Det er jeg meget glad for. Det har jeg vist ikke fået sagt tak for endnu. Så det siger jeg lige nu. Men der var slet ikke nogen, der kom med den idé, at jeg skulle tage til Jons Kapel. Så derfor undrer jeg mig lidt over, hvorfor den var mere populær end nogle af de andre steder. Fordi, ja, der var ikke så mange mennesker. Men altså, ifølge Google, så er den altså mere populær. Men jeg ved det ikke. Så, ja, det håber vi på. I gamle dage fandtes der det, som man kalder en munk. De findes også i dag, men ikke så mange. Jon, han var en munk. Og det betyder altså, at han har givet op på alt, og givet alt han har til Gud og kristendommen. Så han lever altså sådan, at det eneste han næsten lover, er at fortælle om kristendommen. Kan I se de der sten der? Det er faktisk en form for strand. Og det var altså dernede Jon han stod og fortalte. Vi turde desværre ikke gå dernede, fordi vi ikke vidste, det var dernede. Men der er kun sten på stranden, fordi det altså er faldet ned fra klipperne. Det er lidt vildt. Lad os fortælle mere om, hvad Jon han egentlig lovede. Ja, Jon han stod altså oppe i klipperne her og fortalte om kristendom og kaldte sig selv for hellig. Det siger rygterne i hvert fald. Det nok virke lidt underligt, hvis der var en mand, der var rejst helt fra England og kaldte sig selv for hellig og fortalte historier, som der faktisk ikke var nogen, som vidste om de passede. En gang så kendte bornholmerne og ja, resten af Danmark egentlig til kristendommen. Og det var altså derfor Jon var rejst til for at fortælle bornholmerne om det. Dengang tænkte de selvfølgelig nok også, det var lidt mærkeligt. Men jeg tror altså, vi ville reagere lidt mere i dagens Danmark. Da vi var på vej tilbage, så gik jeg altså lige op af sådan en bakke, hvor der var en meget dårlig sti. Så det fortrødte jeg. Jeg fik ikke taget så mange billeder, fordi ja, den var meget dårlig. Men så kom vi hen på en bedre sti her. Så, hvor vi altså er på en mark, hvor hele grunden altså næsten er lige så stor som Fælledparken i København. Det er lidt vildt. Og det er altså ikke bare forstå, at marken er så stor. Det er fordi, at det er meget dårlig jord. Så jeg burde altså nødt til at være en meget stor mark. Fordi, ja, den er så dårlig. Vi gik forbi et lille hus. Det fik jeg åbenbart ikke taget billeder af. Men så kom vi altså ind i en skov her. Åen, eller bækken, Askebæk, løber igennem skoven her. Og den er i gamle dage blevet brugt til at få vand til de lokale gårde omkring åen. Det er ret smart faktisk. Er det ikke det? Og sådan lidt ulækkert, at det kommer fra en bæk af. Men ja, også lidt sjovt. Inden vi skulle tilbage mod campingpladsen,
kørte vi altså forbi Hasle Havn. Med sine 200 år, altså går den til en af Bornholms ældste havne. Og så skulle vi mod campingpladsen, hvor vi altså fik lidt mad. Det var meget hyggeligt. Og vi skulle nå at se solopgangen ved Antoinette Strand. Altså den strand, som ligger ved campingpladsen. Ja, man kunne jo så ikke se solopgangen så godt, men jeg fik taget det her flotte billede. Lidt mærkeligt, at jeg så et mand på stenen, men altså, det er meget flot alligevel. Det var vilde bølger, de har her ved Østersøen. Så gik vi lige lidt hen på stranden for at se, hvad de havde. Og der var lige nogle klipper. Og så skulle vi altså lige se lidt rundt ved et sti, der var. Hvor vi fik en virkelig god udsigt. Ja, man kan ikke så godt se, hvor langt det var nu, men det var altså rimelig langt nu. Og så var jeg lige ved at falde ned. Det var ikke så godt. Ja, jeg synes selv, jeg var så. Men det var meget flot her. Og så kom vi altså ind i Nordskoven. Ja, jeg fik taget nogle billeder derinde åbenbart. Så er vi altså kommet til den mindst populære på listen. Det er altså en, som du ikke vil kunne finde, hvis du ikke kigger efter det. Det er nemlig Surfaces Klippelykken i Rønne. Det ser måske ikke særlig aktivt ud, men det har faktisk været det i over 200 år, og er det stadig i dag. Det gør det til Danmarks ældste. Dengang det startede, så var det dengang det startede, var det 100% mennesker. I dag er det primært maskiner. Og det sovenavn Surface betyder altså ikke surt ansigt, altså sur og face. Ja, det er faktisk det engelske ord for overflade, altså fordi at stenene bliver brugt til overflader. Så det giver meget god mening. Og den er faktisk lige så dyb som Rundetårn er høj. Kan du se det her mønster? Det er højst sandsynligt dengang de startede med maskiner for at teste det. Det er vigtigt at sige, at det kun er højst sandsynligt, og jeg ikke ved det. Men det er i hvert fald maskiner, og det er derfor det er så lige. Og jeg tænker, at det er en af de steder, de tester det, fordi det er det eneste sted øver i hullet. De har sådan et mønster. Så det er lidt sjovt, at den nok er rimelig gammel i verden. Og så har vi altså gået op for at se, hvad de ellers havde på grunden. Og vi skulle lige høre, hvordan det løb. Inden vi skulle til næste sted, kørte vi forbi en gårdbutik i Årsballe. Den er sær at finde, fordi den altså ikke er på Google Maps, og en del af oplevelsen er altså, at man selv skal finde den. Så du må lige kigge selv. Og der er altså rigtig hyggeligt herude på landet, på sådan nogle gårdbutikker, hvor der næsten ikke er nogen. Elbegården er altså over 100 år gammel. Du har måske allerede gættet det, fordi ja, helt ukendt er den bestemt ikke. Det er Vang Granitbød. Men det er ikke sikkert, at du har hørt om den, fordi ja, den er lidt ukendt, men uden helt at være det. Som Bornholms største granitbød er det noget helt særligt. Med et meget stort areal, som gør, at man næsten ikke kan se det hele. I hvert fald ikke på under en time. Og noget lidt mærkeligt er faktisk, at den lukker året inden den 100 års fødselsdag. Ja, det er lidt ærgerligt. Men den lukker altså året for, ja, jeg ved ikke helt hvorfor, men ja, det gør den. Det må godt nok bare træls, tror jeg ikke det? Altså medmindre det var frivilligt, men det tror jeg ikke det var. Det var fordi industrien stopper jo. Altså andre lande begyndte at love det samme, og Bornholm kunne simpelthen ikke følge med. Så ja, det var altså der næsten alle stoppede. Men der er jo stadig nogle aktive, som den i Rønne, som vi var ved tidligere.
Og dengang det startede, betød det altså rigtig meget for lokalområdet. Så nu her, som altså, det er en grænse. Ja, det er lidt svært at forklare, hvad sådan er, men det er en form for lokalområde, kan man kalde det. Det vokser altså fra 1000 til 1500 år så. 500 nye, bare på grund af det her. Og for 30 år siden, så er det altså ikke lige så hyggeligt, som det er i dag. Fordi dengang var det nemlig i fuld gang. Eller det var det så ikke, fordi det var et par år for det lukkede. Men dengang, det var for 30 år siden, var det altså slet ikke så hyggeligt, som det er i dag. Der var store maskiner, der var larm, der var larm, som man kunne høre på 5 km afstand, når det altså var værst. Og dengang, så skulle man altså bruge en hel arbejdsdag på bare at love 2 til 3 kantsten, altså dem der ligger i fortoget. Ja, de skulle altså bruge 8 timer på det, med meget korte pauser. Det må ikke have været særlig hyggeligt. Men i dag er det altså et meget frevligt stå, og rigtig hyggeligt. Man kan næsten ikke forestille sig, at det har været en stor industri med over 200 ansatte. Det er lidt vildt at tænke på. Er det ikke det? Så er vi altså kommet til Vang Pier, som altså er havnen her ved Granitbruddet. Og hvis du ikke ved, hvad en pier er, så er det altså en form for mole. Og en mole er altså så, at man bygger for, at der ikke skal komme for mange bølger, som man eksempelvis ser ved Løkken. Nogle gange bliver de også bygget for at beskytte havne. Og der var altså rigtig pænt herude, og jeg fik taget en masse gode billeder, synes jeg selv. Men hvad er forskellen på en mole og en pier så? Ja, en pier, det er så en, der bliver brugt til industri. Og det er altså derfor, det er så en, de har her. Så i modsætning til Løkken, hvor de altså har den, for at der ikke kan komme bølger, så har de den altså her, for der kan sejle skibe ind, hvor de så kan levere granitten. Det bliver den selvfølgelig ikke brugt til i dag, men ja, i dag er det nok mere en mole, end det er en pier faktisk. Og så jeg den her rustne pot, som jeg undrer mig lidt over. Men jeg fandt ud af, at den altså er her, for skibene så kan blive trækket op i den. Og så kan de altså bruge fikser og vedligeholdt og sådan noget. Så det er derfor, de har den. Og der er altså rigtig flot og hyggeligt herude, med en rigtig god udsigt. Og man kan se klipperne derude i den ene side. Og så var der så sådan en lille form for strand i den anden side. Og så fik jeg altså taget de her flotte billeder. Eller, det er faktisk ikke mig, der har taget alle billederne, men det store i midten, det er mig, der har taget det. Og noget lidt specielt ved den her i forhold til andre pier, er altså, at den er formet sådan en halvcirkel. Og det var altså fordi, der skulle komme rigtig mange fragtskibe for at kunne levere granitten til de steder, hvor det nu skulle bruges. Og det bruger den selvfølgelig ikke brugt til mere, men i dag er den altså bare rigtig fin. Og var et sted, som jeg bestemt kan anbefale jer at se. Som I kunne høre, var der altså ikke specielt mange bølger, og det er jo derfor, de har den, for at beskytte, for der ikke skal komme så mange bølger, så det giver jo meget god mening. Og så fandt vi altså lige den her sti, dengang vi var på vej tilbage, og der skulle vi selvfølgelig op og kigge. Og det var bare en virkelig flot sti, og den førte altså op til en virkelig utrolig udsigt over det hele. Ja, her kan I lige se det. Og der var sådan et rum her. Må jeg sige noget ekko? Hej! Ja, der var ikke så meget ekko. Jeg mindes, at der var mere ekko dengang. Jeg mindes, der var mere ekko i virkeligheden. Men vi kom hen til sådan et udsigtspunkt her, hvor man altså fik en rigtig god udsigt. Og hvad bruger man det her rum til? Ja, her har man formet granitten og knuste det. Og det var altså herinde, der var allermest larm.
Og man kunne altså høre det på over 5 kilometers afstand, når det var værst. Og så kom vi altså op af trappen. Selvom trappen ser rimelig gammel ud, så er den det faktisk ikke. Den er faktisk rimelig ny, og den kommer altså for at få det tidligere farlige industriområde sikkert og tilgængeligt for os. Og så skulle vi altså over en bro, men først skulle vi lige hen og se en virkelig god udsigt. Så er vi altså kommet til DGI-broen, som er sponsoreret af idrætsforeningen DGI og designet af Peter Bonon. Og selvom den er helt rusten og ser meget gammel ud, så er den det faktisk ikke. Den er faktisk kun på alder med mig, altså for den 15 år. Og da man kom over på den anden side, så kom der altså en meget dårlig sti i en skov. Og man kunne faktisk følge den hele vejen til Vang, men den var simpelthen så dårlig, at vi ikke kunne. Og grunden til, at den er så dårlig, er nok fordi, den ikke er designet til mennesker. Den er designet til dyr, og det synes jeg faktisk er en meget god idé. Fordi det er det, man kalder en urørt skov, fordi der ikke bor lov noget af mennesker. Og ja, det synes jeg er meget fedt. Fordi der er en masse dyr, der løber her, som bare kan løbe helt uden nogle mennesker skal forstyrre dem. Det synes jeg sgu er fedt. Og det er en virkelig god idé, fordi så noget mangler vi i Danmark. Selvom det selvfølgelig var virkelig irriterende, at vi ikke kunne gå på stien. Fordi ja, jeg gad jo gerne at se, hvad der var derhenne. Men altså, vi skulle ikke gå hele vejen til Vang på så dårlig en sti. Så vi blev nødt til at vende om. Men jeg synes det er en god idé. Selvom det er lidt mærkeligt at bygge en bro hen til at stå, men ikke kan gå. Men vi gik forbi nogle sheltere. De var faktisk lidt specielle. Og så vi sådan en mærkelig ring. Den var også lidt sjov. Og fik at tage et billede af mig selv. Jeg synes, og hvad var så bedst? Det er det, vi skal finde ud af nu. Vi starter med Jons Kapel, som altså var den mest kendte. Ja, selvom der ikke var så mange mennesker den dag, hvor vi var der, så er det altså den mest kendte. Ja, det var meget hyggeligt. Men altså, når det er den mest kendte, så er den her trap der, den var ikke specielt rar at gå på. Der var rigtig mange trin, og så kan man jo lige forestille sig, hvis der så er mange der. Ja, det er ikke særlig rart at gå ned ad den trap. Så det vil jo give den minuspoint. Selvom der selvfølgelig ikke var i den dag, vi var der, så synes jeg stadig, det skal give minuspoint. Og så synes jeg også, det var meget sart lige at finde ham stået. Altså, vi fandt det jo ikke. Men ja, der var meget flot. Og fordi det var flot, det giver det 9, tror jeg. 9. Men så, fordi der var en lang trappe, og fordi når der er mange mennesker, så tror jeg altså ikke, det er særlig rart at gå ned af sådan en lang trappe. Det vil få den ned på 8. Og fordi der ikke var nogen støver, der sagde, hvor vi skulle hen, så kommer den altså ned på 7. Fordi ja, det var lidt træls, vi ikke fandt ud af, hvor det var henne. Men der var meget flot og ja, hyggeligt. Og skoven, vi gik i på vej derhen, var også rimelig hyggelig jo. Ofte så tror jeg faktisk også, at jeg synes, sådan nogle populære støver ikke er så føde, fordi de er rimelig kendte, og ja, man har hørt om dem før jo. Og ja, jeg synes bare, tit er så mindre ukendte støver er meget hyggeligere, men har det for sig selv og sådan noget. Lad os komme ud til Klippelykken, den mindst populære. Det var lidt stort, fordi den var jo aktiv, og så fordi den var i Rønne, burde den jo også være rimelig populær. Men det var den altså ikke. Men altså, jeg er ikke sikker, men jeg er rimelig sikker på, at den er ret ukendt. Jeg har i hvert fald ikke hørt om den før, og jeg kunne heller ikke finde så meget info om den. Og det er jo ulempen med, at den er ukendt, at man ikke kan finde så meget info om den. Der var flot, jeg tror den får 8, men så fordi jeg ikke kunne finde så meget info om den, så kommer den måske ned på 7. Der var nok en masse info om den, men det var bare ikke sådan noget, man kunne finde, og det er lidt træls. Der var meget flot og hyggeligt og alt sådan noget. Jeg synes, det var et godt sted. Jeg synes faktisk 7, det er fint. 7,5 den her, fordi ja, der var ikke specielt meget at se, men jeg synes, det var en god oplevelse, men der var ikke så meget at se. Men ja, ofte så synes jeg så ukendte steder er bedre end de kendte, fordi jeg synes bare, det er lidt sjovere nogle gange. Og så den mellemkendte. Ja, ofte tror jeg faktisk, at jeg synes, mellem det er sådan, ja, lige midt imellem. Det er meget fedt. Der er ikke for mange mennesker, og det er heller ikke for dårligt, sådan, ja. Der er jo godt lov dem sådan til turisterne. Det er ofte ikke er, når de er ukendte, men når de ikke er ukendte, så er der mange mennesker, så. Det er lige midt imellem. Det synes jeg er fedt. Der var bare meget flot der. Og fordi der var flot, så tror jeg faktisk godt, den kunne komme op på en 10'er. En 10'er?
faktisk ikke lige se, hvad der kunne få den ned. Jo, lige den der bro der, som førte hen til en sti, hvor man ikke kunne gå. Det kunne godt få den lidt ned. Ja. Og flot bro, men altså, der var ikke noget på den anden side. Godt få den ned på sådan halv. Jamen, det var også et meget stort område jo, så man kunne næsten ikke nå at se det hele. Så det kan faktisk også godt få den lidt ned, tror jeg. Lige. Afhyggeligt ja. Så det er faktisk den bedste i videoen her, synes jeg. Og stadig tydeligere, så er det altså også det, som jeg synes, det ofte er, fordi det er lidt ukendt. Men alligevel så er det ikke ukendt. Jeg kan godt finde noget information om det, fordi det er lidt kendt, men alligevel er det et sted, som alle kender til. Jordens Kapel er et sted, mange kender til åbenbart. Det er der åbenbart ikke så mange, der kender til. Det er selvfølgelig stadig et rimelig kendt sted. Og det er min endelige... I kan lige se her, hvad jeg giver de forskellige. Håber jeg, I vil se med i min næste video. Jeg ved ikke, hvad vi skal love i næste video. Lov den endnu. Nok spændende ting, ja. Jeg håber jeg, I vil se med. Hvis I synes videoen var god, så gå der lige nu og følg min kanal. Det var jeg rigtig glad for. Selvfølgelig også gerne skrive en kommentar med, hvorfor der var jeres yndlings. Det kunne være meget spændende, så vi lige kunne dele lidt hvad vi synes. Det synes jeg. Derfor hvis du vil gå ned lige at skrive hvorfor der var dit yndlingsstøv. Og måske give den nogle strander. Men det er ikke nødvendigt. Bare skriv dit yndlingsstøv. Ses vi i næste video.